Når du har strikket ribben på din knitwork-hue, og til det, der er der et link i beskrivelsen herunder, så skal du i gang med at strikke efter diagrammet. Og diagrammet, det ser sådan her ud. Og du begynder altså her bagfra. Det her, det er din strikkeretning. Og man begynder bagfra, når man strikker bogstaver, ellers så vil det blive spejlvendt. Som du kan se, så er der nogle steder, hvor der er ret langt mellem bogstaverne. Jeg har sådan en lille tommelfingerregel om, at man må ikke strikke mere end 3 masker med én farve. Så skal man, sno sit garn. Prøv lige at se, om jeg kan finde lidt bedre lys her. Sådan der. Så når jeg strikker her og skal i gang med mit mønster. Sådan der. Kommer jeg i kombination med det hele. Så strikker jeg med 2 farver, ligesom i ribben, og de samme regler gælder i forhold til dominans. At den grønne, den ligger nu forrest på fingeren og bliver på den måde min dominans. Og det man gerne vil have dominans, det er bogstaverne. Jeg strikker et T for at vise, hvordan jeg kan gøre, og jeg vil gerne have placeret mit T centralt. Så 2, 4, 6, 8, 9 og 10. Sådan der. Så jeg strikker 9 masker ind her med den ferskenfarve, og jeg vil altså gerne have den grønne med, fordi det er min strikkeprøve det her, så strikker jeg lige med begge farver i min første maske. Sådan der. Godt. Og så strikker jeg ellers bare 1, 2. Og på den tredje maske, der vil jeg gerne have snoet mit garn, sådan så at der ikke er lange løkker på bagenden eller på bagsiden. Og sådan så, at man ikke kommer til at stramme sit garn for meget. Og det gør jeg altså, når jeg skal sno min dominans, så gør jeg det ved at strikke nedenunder den. Så jeg henter simpelthen garnet her nedenunder og strikker igennem. Sådan der. En. Og så, så sker der måske lige det der med, garnet kommer lidt om, så hiver jeg bare lidt i det. 2. Og så den tredje igen henter jeg nedenunder. Sådan der, så lad os lige tælle. 2, 4, 6, 7. Otte og 9. Inden jeg skal til at strikke med min mønsterfarve, så sikrer jeg mig, at mit arbejde ikke er for stramt. Ved lige at hive en gang i det. Ikke for meget, bare lige sådan, som man normalt vil have stræk på. Så strikker jeg en maske her med den grønne. For jeg vil have strikket T, og T'et har en maske lige nu. Strikkeprøven, den har jeg vist i forrige post, om hvordan man laver den tofarvede rib, om hvordan jeg strikker den her. Jeg strikker jo et helt andet garn, og jeg strikker på nogle helt andre pinde. Det her, det er bare en prøve for at vise teknikken, og jeg har valgt at gå op i størrelse og op i pind, fordi at det her, det jo er en video, der skal vise teknikken. Her, der gør det samme i sidste maske. Jeg strikker lige med begge farver. Sådan der. Så trækker jeg garnet ned i den anden. Sådan der. Så skal jeg lige have fat i min strikkepind igen. Sådan. Godt. Lige nu, der kan du se, hvor det er, jeg har snudt garnerne. Det vil se her og her. Men på min hue, der ses det ikke så tydeligt. Det ses tydeligt lige her, og det gør det, indtil den har været i brug, eller indtil jeg har sådan arbejdet lidt med at få den strukket ud og trukket i kraft. Hvis man synes, det her det bliver for meget, så kan man gå herom på vrangsiden. Og det er jo herom, man ikke vil have de lange løkker. Så kan man hive lidt i noget af alt det her, og få det strammet ind på ret. På vrangsiden, så du ser allerede nu, så blev det bedre her. Så lidt synligt er det,
men ikke 100%. Og i forhold til at skal have lange løkker på sin bagside, ellers kunne man risikere at have sådan nogle lange løkker her, der kunne stramme arbejdet, og som der også er død irriterende at få sine fingre fast i. På en hue kan man sige, der er det ikke så vigtigt, men på en sweater eller andet, så er det ret vigtigt. Igen så strikker jeg lige i første maske, og det er jo så blevet sådan en dobbeltmaske nu, med begge farver, sådan der. Og så skal jeg prøve at holde mit striktøj, så du bedre kan se. Nu skal jeg have strikket herhen til, og så skal jeg strikke tre grønne. Før der strikkede jeg tre, og så snoede jeg. Det er ikke så godt at sno samme sted, så den her gang så vil jeg strikke 1, 2, 3, og så først sno i den fjerde, og herfra af, så siger jeg igen 1, 2, 3. Og selvom der kommer et mønster her, så snoede jeg lige alligevel. Det behøver man ikke. Det er bare vanesag, at jeg gør det, og for at vise, at jeg derfra af strikkede 3 igen. Så nu er det bare 3 med den grønne. Og så strikker jeg så lige igen 4. Nej, det er jo ikke nødvendigt, for jeg har strikket 1 herunder, så her der kan jeg bare strikke 3 med den orange. 2, 3, 1, 2. 3. Og så skal jeg lige have sådan en dobbeltmaske her. Sådan der. Og sådan fortsætter du bare indtil du har strikket dertil, hvor det er, du får brug for at skal sno din bundfarve, altså den orange. Så vender du tilbage til den her video. Mit te, det bliver et lille tyk et af, start, af slagsen. Jeg starter det op allerede nu. Så strikker lige en kantmaske her. Sådan der. Og så vil jeg bare gerne begynde mit te sådan cirka her. Så jeg strikker lige 2 med den orange. Og nu er det så med mønsterfarven. Så det er så under mønsterfarven, jeg skal have snoet. Så jeg siger 1, 2. Og når jeg så skal sno den, så strikker jeg altså ind i masken. Jeg holder på den for ikke at tabe den, og så henter jeg mit garn her. Der kan det være en fordel igen lige at sætte pegefingeren på. Sådan der. 1, 2. På den her måde her, ved at sno det, så undgår du faktisk at få dit mønsterstrik for stramt. 1, 2, 3. Sådan der. 1, 2. Jeg stikker ind i masken, som om jeg vil strikke den. Kører nedenunder, altså henover og nedenunder. Og så ned i midten, sådan så jeg får den grønne. I kan se, jeg får den ligesom med rundt om pinden her. Og får snået den orange ind under. Sådan der. Så tror jeg, var det ikke cirka 2, 4, 5. Lige en mere. Sådan der. Og en. Og en kantmaske. Sådan der. Når du har strikket dine bogstaver, så skal du være opmærksom på den her lille fætter i diagrammet. Det betyder nemlig lige, at der skal tages et par masker ind omgangen rundt, sådan så mønstret passer. Der skal faktisk tages 4 masker ind. Det kan du gøre jævnt fordelt, eller du kan følge, hvor jeg har lagt min indtagning. Bagefter så skal du strikke hele det her stykke. Hvis du vil have en kortere hue, altså en, der ligesom ikke er langt bagpå, så slutter du den, sådan så det passer med, at du har strikket hertil. Jeg skulle lige kigge op på diagrammet, uden at kigge ned på telefonen. Hertil, og så vil det cirka være her, du er. Så det betyder altså, at du skal have lavet en indtagning. Du skal fjerne det her stykke her, så passer den på hovedet. Når du kommer herop, så skal du i gang med nogle dobbeltcentrerede indtagninger, og dem viser jeg i den næste video. Så hæng på!